Og velkommen til. Jeg står her med Krogårdsskolen i baggrunden, og det gør jeg, fordi at jeg har fået en af de fritliggende huse, der ligger over på den anden side af vejen her til salg. Det er 115 kvadratmeter. God førstegangsbolig, børnevenlig, da du har grønne områder og skolen nært til. Skulle det have interesse for dig, så giv mig et kald på 63 16 0101, tast 4 for at komme igennem til Næsby, og så sidder jeg klar til at besvare eventuelle spørgsmål. Vi tales ved. Hej.